Hjælp. Jeg lever et dobbeltliv. Hvad så? Går det godt? Det går okay. Hvad med dig? Jeg er en muslimsk dreng, 15, der lever et normalt liv. Eller det tror mine forældre i hvert fald, at jeg gør. Jeg går til fester, jeg er ude med mine venner, og jeg har en kæreste. Jeg kan heller ikke sige det til dem, for de vil blive vildt skuffet. Og så er jeg bange for, at jeg slet ikke må se mine venner. Jeg ville ønske, at jeg kunne kysse min kæreste på gaden, uden at være bange for, at nogen ville se det. Og måske måtte sige det til mine forældre. Jeg ville ønske, at jeg ikke var nødt til at lyve for dem, men jeg kunne ikke se, hvordan de skulle forstå min verden. Ses. Hvordan kan jeg fortælle mine forældre, at jeg har det fint med den måde, jeg er på, og det er den måde, jeg helst vil leve på? Ja, vi ses. Ja, det var. Thank you.